Velkommen til, og stort tillykke med de nye ID4. I dag vil vi lave en fuld gennemgang af ID4'en her. Husk, udstyr kan variere en del imellem modellerne, men vi tager det slavisk både appsystem og infotainment og opladning osv. Så har vi hoppet her bagved, hvor det er, vi lige starter med den elektriske bagklap, som den åbner her bagved eller ind i døren. Og her i bagagerummet er den udstyret med dobbeltbund, hvordan man lige kan tage den her op eller ud. Og så hernede har vi for eksempel, når man skal lave noget juleskift med låsetop og så videre. Men ellers så har vi trækket herover, som er sådan svingbar, hvor man lige trykker den ud. Og så kommer den der, og så kan man lige sætte den på plads. Og ellers når man skal have den ind igen, så trykker man bare igen. Og så er det bare op. Så det er sådan lige, hvordan det fungerer her. Og nu tager vi lige opladningen. Og når vi sælger en bil, så følger der altid type 2 kabel med. Og så åbner man lige op her en gang. Og så her har vi til hjemmeopladning. Og så når man skal ud og lynoplade, så tager man lige den her ud, og så er det et stort stik, man sætter i. Men ellers det man gør, man sætter lige stikket i. Og når det så lyser grønt her, så ved man, at det oplader. Men ellers når man skal have stikkene ud, så låser man lige op på nøglen en gang. Og så kan man tage stikket ud. Så lukker man bare i igen ellers. Og ellers så lægger vi lige kablet herom. Og så vil vi lige vise, hvordan det foregår ude i motorrummet. Så er vi hoppet herude foran, hvor vi lige vil vise motorrummet. Og måden man åbner er bare på en klassisk bil, man lige tager i håndtaget derinde. Og ellers så starter man lige den her over, og så sætter man lige pinden i en gang. Så herude i motorrummet har vi noget sprinklervæske, 12 volts batteriet, bremsevæske og kølervæske. Men ellers så er der ikke så meget mere herude, så vi hopper lige ind i kabinen en gang, hvor vi vil vise, hvordan man starter og tænder bilen osv. Så er vi hoppet ind i bilen en gang, og det er jo her, vi starter bilen. Så vi træder lige på bremsen en gang, og så starter bilen. Og ellers så har vi gearne heroppe. Og her har vi D, og B er jo motorbrems, hvor der den regenererer strømmen, mens man kører. Og ellers så har vi neutral og bakgearet. Og ellers så har vi håndbremsen inde på siden her. Og det er jo også her, man kan slukke bilen ved lige trykke på håndbremsen, og så slippe bremsen. Og ellers så har man en tænd- og slukknap inde på højre side af ratstammen. Så tager vi lige ratbetjening og ratknapperne. Herovre i venstre side har vi den adaptive fartpilot, hvor man trykker på sæt, og så holder den hastigheden. Den i midten er for at øge afstand til den forankørende. Plus og minus er for hastigheden. Reset er for, hvis man kommer til at trykke på bremsen og gerne vil op på hastigheden igen. Og ellers den her er travel assistant. Og herovre i højre side har vi skru ned og skru op. Og så hvis man vil skifte nogle sange eller nogle radiokanaler derinde. Og her om bagved har vi indstillingerne til regnsensorerne, hvor man lige kan trykke den en gang ned, og så kører den selv. Og over i venstre side har vi blinklys, som man kender det. Og ellers så er bilen her udstyret med EQ Light, så hvis man lige trykker den her en gang frem, så kan man se A'et herinde. Og det betyder, at der er fjernlysassistent, og den selv blænder op og ned, når det er mørkt udenfor, også kaldet intelligent lys. Og ellers herovre i venstre side har vi noget bedre lys foran, hvis det er dårligt vejr, f.eks. meget regnvejr eller tåge. Ellers herovre har vi toglygter bagpå, og i midten kan man selv styre, om man vil have lys på eller ej. Og så ellers sammen nogle genveje til fuld blæs på forruden, varme i forruden og så varme i bagruden. Og herover kan man se, at man kan rulle vinduerne op og ned, og ellers hvis man vil justere på, hvordan spejlene de skal være, så vil man lige rulle rundt med den her, og så er det ellers bare et joystick. Og hernede i højre side er f.eks. hvis man har varme i sidespejlene, og ellers hvis man vil køre sidespejlene ind. Og ellers har man noget børnelås, og bare hvis man vil låse eller låse bilen op. Det var, hvordan ratbetjeningen og knapperne ellers lige fungerede. Men ellers, bilen vi har taget udgangspunkt i dag, er udstyret med el-sportssæder. Og det kan jeg lige vise her. Ryglænet her, hvis man vil justere på den, så er det lige frem og tilbage med det. Og ellers, hvis man vil køre sædet frem eller tilbage, så er det den her, og op og ned, både bag og ude foran. Og så her, hvis man vil have lidt støtte ind i ryggen. Og ellers så har bilen udstyret med memory. Så når man har fundet sin sædeposition, så trykker man lige sæt, og så 1 for eksempel. Og ellers her har man massage. Og nu vil jeg lige vise, hvordan head-up displayet virker. Som man kan se nu, så kan man se kilometeren derude. Og hvis man ikke kan se det, så kan man gå herind og trykke på menu og bil. Og så indvendig. Og så kan man trykke den, der hedder head-up displayet. Og så position. Og så kan man ellers justere positionen på derude, hvis man gerne vil have, at det skal være lidt højere eller lavere. Men ellers så vil vi lige sætte VV-appen op. Og det gør vi ved at hoppe ind på brugere. Tilføj primære bruger, og så log på.
Mens jeg står og tænker, så tager vi lige telefonen en gang frem for at hente VV-appen. Til at starte med hopper vi ind på App Store, eller hvor man nu henter sin apps henne. Og herinde skriver vi VV, og så søger vi, og så kommer den her op, Volkswagen med blå baggrund. Og når vi har downloadet den, så går vi ind på den, og herinde skal man registrere sig. Og det gør vi lige. Så er vi inde på appen en gang, hvor det er, at vi lige skal lave en bruger. Og her skal man bruge e-mail. Så her tror jeg lige e-mail ind, og så fortsæt. Og så har vi password, og vi lige laver et. Sådan der. Og så trykker vi opret. Og så skal man lige acceptere, at man bor i Danmark. Og så sender de en e-mail, hvor man lige skal bekræfte den en gang. Og de sender 2 styks, og det er den første, de sender, man skal ind på, som bekræfter, og så bekræfter man sin e-mail. Og når den er bekræftet, så hopper man tilbage ind i appen. Og her skal man lige tilbage til login. Og så fortsætter man med e-mail, og så password. Skal man lige trykke ind. Og når man er herinde, så skal man lige trykke tillade adgang hernede i bunden. Og så samtykke. Og samtykke igen. Så tænker den lige. Og her kan man bare trykke tillade, mens man bruger appen. Og så siger vi enige. Og herinde skal vi lige trykke tilslut bil. Og her kan man både logge på via stelnummer eller kodescanning i bil med QR-kode. Vi tager den første, hvor det er, vi skal skrive stelnummer ind her. Så det skriver vi lige hurtigt ind. Og når vi har skrevet det ind, så trykker man lige næste. Og hernede i bunden trykker vi lige tillade. Og fortsæt. Og så skal den lige have sit fornavn og efternavn. Så næste igen. Og så beder den om et S-pen, som sådan en adgangskode en bil kan bede om nogle gange. Så noget man gerne skulle kunne huske. Og så trykker vi fortsæt. Og her skal man bestille funktioner gratis. Og jeg trykker acceptere og bestil gratis. Og så samtykke til behandling. Og nede i bunden her, samtykke igen, og så gem. Og så beder den om at scanne koden. Og her trykker vi lige scan kode. Og så scanner vi lige QR-koden, der er her på skærmen. Og når det er gjort, så trykker vi lige tillade igen. Og så bekræfter vi vores login. Og så foregår resten på skærmen her. Og her trykker vi acceptere. Og så er det sådan gennemført. Så her siger den velkommen Kasper, og så trykker vi bare OK her. Og så er vi på telefonen igen, hvor der vi lige trykker på kryds op i venstre hjørne. Og så kommer alle oplysninger ind. Så når man har ude at køre et par ture i bilen, så kan man se batteriniveauet i bilen, hvor meget procent der er på. Og så klimaregulering, hvor man kan starte klima fra appen af. Så det var app-opsætningen. Og det er jo lige meget om det er en ID3'er, ID4, ID5, ID7'eren eller ID-Bossen. Det fungerer på samme måde. Men nu vil jeg lige gennemgå resten af infotainment-systemet. Så vil jeg lige gennemgå Infotainment System. Og herinde har man noget telefon, når vi kobler det op. Og ellers så har vi radio og medier herinde, hvor det er, man har alle hitlisterne herinde. Og hvis man vil gøre nogle af dem til sin favorit, for eksempel den her, så kan man lige træde den, og så gå ind på favoritter, så tryk på plustegnet, og så er det gjort til favoritten. Og ellers så har vi navigationen, bilens egen navigation, og her kommer den op, hvis man vil lave nogle søgninger, når man skal nogle steder hen, og ellers så har man kortet herinde, hvor det er, man bare kan se rundt omkring. Og ellers så har vi bil herinde, hvis man vil gøre lidt for eksempel med head-up displayet, eller med data herinde. Ellers så har vi opladning, hvor det er, man kan bestemme, hvor meget den skal lade til. Så lige nu er den sat til at lade til 100%, og så kan vi sætte den til at lade til 80%, hvis det er det, man ønsker. Og ellers så har vi App Connect, som er det, vi kommer ind på senere med, hvordan man sætter noget Apple CarPlay eller Android Auto op. Og ellers så har vi brugere, som er VV-appen, og så lyd, hvis man vil justere lidt på det, så kan man gøre det herinde. Og ellers så kan man lige scrolle til siden, og så har vi ambiente lys. Og det er jo det lys, der er inde i bilen. For eksempel det lys, der kører lige her eller i dørene. Og det kan man ændre farve på, hvis nu man vil køre over rød eller blå.
eller hvad man nu vil køre med. Og ellers så har vi parkeringsklima, hvor der man kan sætte bilen til at være varm på et bestemt tidspunkt. Så man kan sige, at nu er den 20 grader varm, og så kan man sige, at sædevarme skal være til og ret varme, hvis det vil lyse blåt herovre. Og så kan man sige automatisk skrueopvarmning. Og så kan man gå herind og sige, hvad klokkeslæt det skal være. Så lad os sige, at man kører hjemmefra klokken 6 hver dag, og så kan man sige gentage herovre. Og så kan man sige mandag til fredag. Så der skal det være varm klokken 6, så kommer man lige herud, og så siger man bum. Og så er den sådan set varm klokken 6 hver dag. Og ellers så har vi den, der hedder assistenter hernede, og den ligger også hernede under, hvor der man kan slå nogle af dem fra, eller til, hvis man kommer til at slå dem fra. Og her kan man for eksempel slå vognmandsassistent fra, hvis man synes, det er irriterende at køre med, eller nogle af alle de andre assistenter herinde. Og ellers så har vi mode hernede, og her kan det godt se lidt anderledes ud i nogle forskellige biler. Og det er fordi, den her bil det er en GTX, så der er fuel strike, så der er en, der hedder traction her. Men ellers så har man eco, hvor der at den gør klimaet lidt dårligere, og man kan ikke køre helt så hurtigt. Og ellers har vi komfort, som er normal, og sport, hvor det er, man gør undervognen lidt mere stiff i det og så videre. Ellers så har vi individual, og så kan man trykke herover, hvor det er, man selv kan justere det hele. Og bilen her har DCC undervogn, hvor det er, man kan justere, hvor hård affjedringen skal være. Men ellers så har vi P-menu her, hvor det er, man kan både tage parkhjælp, hvor man har alle kameraerne rundt omkring hele bilen. Og det kommer også selv frem, når det er, man sætter i bakgear det. Og ellers så har man den automatiske parkering, hvor det er, man trykker her, og så kører man hen til en bås, og så trykker man, så blinker man, og så finder den selv båsen, og så trykker man start. Og ellers så har vi klimaet hernede, hvor der både er smart klima, hvor der er nogle genveje til tingene, og ellers så har man klassisk klima, hvor det er, hvor det er rimelig klassisk, ja. Og ellers så har man ret varme og sædevarme, og hvis man vil skrue lidt op og ned for klimaet, så kan man både gøre det her, og man kan også gøre det her. Og ellers så den her, den er udstyret med klima bag, hvor der også man kan styre det herfra. Og det var lidt om klimaet, og ellers bilen herinde, hvordan fungerer. Nu vil jeg lige sætte noget App Connect op, og det gør vi ved, at vi hopper ind i den, der hedder App Connect her. Og så ind på telefonen hopper vi ind i indstillinger, og så Bluetooth. Og så tager man den, der hedder MyVV, og så er det de sidste 4 en stelnummer, som passer på. Og ellers så trykker vi den par, og tillader her på telefonen, og så trykker vi ja. Så tænker den lige. Og ellers så trykker man Apple CarPlay der, og opret forbindelse på telefonen. Og så er man sådan set logget på. Og herinde skulle det gerne være nogenlunde genkendeligt med, at man har noget menu med nogle apps og så videre. Det kunne fx være noget kort, eller noget Google Maps, eller hvad man nu bruger. Og så ligger det herinde under Apple CarPlay. Det var noget af alt infotainment-systemet kan. Bilen kan også en masse andre ting, og nogle af dem vil jeg lige vise her. Bilen er udstyret med trådløs mobilopladning, så det gør man lige ved, at man lægger telefonen ind der, og så begynder den at lade. Og ellers så har vi noget USB-C her, og ellers så har vi nogle kopholdere her, og så heroppe i toppen har vi, hvis man skal styre noget lys, for eksempel der. Og ellers så har man noget SOS-knap, og ellers så har man gardinet til glastaget, hvor man kan se, at det begynder at rulle for, og hvis man vil stoppe det, lad os bare sige halvvejs, så swiper man bare her igen. Og ellers fungerer det bare på den måde. Tusind tak fordi I så med. Det var den fulde gennemgang af ID4'en her. Hvis I har nogle yderligere spørgsmål, er I selvfølgelig mere end velkommen til at kontakte os. Og ellers så har vi sådan en menu herinde, der hedder hjælp. Hvis man nu har nogle andre spørgsmål, så kan det være, at den kan hjælpe med at besvare dem. Men ellers så håber vi får en god fornøjelse med bilen derude, og så må I have en rigtig god dag.